Vi fighter og giver dem gas. Det gør vi rigtig, rigtig godt. Det tager os langt af vejen. Det er også der fører 1-0. Det er også der er de største chancer. Det er også der spiller bedst. Der er nogle steder på banen, hvor de er farlige. Det er derovre, og det er faktisk kun, når hende med den, jeg ved ikke, når man har så en lyserød sol. Hun ligger her og vinder ind på midten, og så smider hun tværlængen over. Det er faktisk fejl, når det er vi snakker om det der med, at Marie holder til indersignalen. Fordi hun ligger ikke voldsomt meget, og hun prøver at slå aflæg. Så dæk af hele tiden, og vind på, at Sara kommer ned og bakker op, så der er opbakning med hele tiden. Men vi vil gerne have, at vi ser Sofie og Mike, at vi er meget opmærksom på hende, når hun, så hun ikke kan slå de der afleveringer, så vi slet ikke får muligheden. Det vil sige, at vi ikke har gang til hende på mænd. Der hvor de også kan være lidt farlige. Jeg har lige prøvet at se.